Nej, vi er ikke gæster her. Nej, du skal selv holde din kæft. Så skal du ikke tale til os. Vi står her sammen med to små børn. Kan du så blande dig udenom? Nej, Maran. Hvad siger du? Nej, hvad laver du her? Prøv her, jeg står her sammen med to børn. Nu holder du fandme kæft. Det var dog vildt. Hvad har vi lavet af ballade? Sidder fandme og kigger på vandet. Hvad har vi lavet af ballade? Maran. Maran, det er vandet. Nej, jeg skal tisse lidt. Jeg kan bare holde deres fucking kæft. Nej, du skal holde din fucking kæft. Hvad har vi gjort der? Hvad har vi gjort der? Vi sidder her. Vi sidder her. Og laver ballade og larm. Hvad for noget ballade laver vi? Hvad skal jeg? Jeg skal ikke tige stille. Jo. I skal bare holde jeres fucking kæft. Du skal holde din fucking kæft. I er gæster her. Nej. Hvad siger du? Nej. Hvad for noget? Prøv her, vi står her sammen med to små børn. Hvad for noget? Hvad har du gang i? Vi står her sammen med to små børn. Ja, men der skide på, hvor gamle de er. Nej, du skal opføre dig ordentligt. I kan da bare pisse af, mand. I kommer aldrig hernede, mand. Du skal snakke med hende. Du skal opføre dig ordentligt. Jeg skal ikke snakke med hende, mand. Du skal opføre dig ordentligt. Vi skal bare holde jeres fucking kæft. Hey, vi kom først. Vi kom først. Hvis du gør det, hvad? Prøv at høre, vi står sammen med to. Nej, jeg klapper ikke i. Nej. Det kan du selv gøre. Prøv at høre, du kan selv smutte. Hvorfor pisser ikke af til jeres eget land, mand? Det her, det er mit land. Jeg er det her er ikke dit land. Jo, det er. Det her, hallo. Det er med ikke dit hallo. Land. Det er mit land. Det kan jeg love dig det for, ikke? Det er mit land, kan jeg godt fortælle dig. Mand. Fuck you, mand. Det skal du ikke sige til mig. Det her, det er ikke jeres land. Prøv at kigge på jeres hallo, hus, prøv at se de små børn, hvordan de er forskrækket. Prøv at se her. Ja, I er gule, mand. I hører ikke til her. Hvorfor skruer man ikke af til jeres eget land, mand? Prøv her, kig på vores nej, små der er børn. Krig. Nej, det er ikke, der er faktisk, land, der er faktisk ikke krig der, hvor vi kommer fra. Nej. Der er ikke krig. Fuck you.